Hej, jeg hedder Kim. Jeg kommer fra TV-Avisen. Jamen, goddag. Jeg kommer for at fortælle dig, at vi flytter TV-Avisen. Vi sender i fremtiden TV-Avisen kl. 21.30. Jeg arbejder til kl. 9 hver dag, ja, så det passer mig faktisk perfekt. Ved samme lejlighed, der vil vi altså bestræbe os på at gøre den endnu bedre. Vi vil simpelthen gøre det endnu mere klart. Hvorfor er det, at vi fortæller lige præcis de her nyheder? Og vi opruster med, hvad vi synes er det bedste hold af TV-journalisten. Jeg håber altså, du kigger med. Det er helt sikkert. Skal vi gå ud for at drikke? Det skal vi.